eksperiment med superkondensator til Keep Alive af modeltog over døde zoner. Og jeg har her hugget to superkondensatorer op. En almindelig Fleischmann-transformator og et Tommytech undervogn. Jeg sætter nu strøm på, og motoren er koblet til sammen med superkondensatoren. Så stoppede den helt. Superkondensatorerne er på på hver 0,1 farad tilsammen. På den måde de er forbundet nu, der giver de 0,2 farad, og det kan i alt holde et modeltog i gang lige, eller i hvert fald den her type motor i gang lige over 10 sekunder.